Bubi, prøv lige at se det der hus der. Det var et husangst. Det er nogen, der ikke har været der i 2 uger. De har ikke været hjemme i 2 uger. 2 uger, siger du? Ja. Hvad mener du, Ernst? Skal vi ikke gå ind og tage lidt godter? Ej, det synes jeg, det er en dårlig idé, Ernst. Ej, kom nu, Bubi. Ej. Jo, kom nu. Prøv at tænke på alle de penge, der kunne være derinde, Bubi. Jeg kunne nok ikke tjene en masse penge på det. Men nej, jeg synes, det er dumt, Ernst. Altså, politiet kan komme efter os. Prøv at forestille dig alle de ting, du kunne købe. Alle de ting. Jeg kunne faktisk godt bruge en ny økse. Ja. En dejlig, ikke så højt træer med, Bubi. Ja. En stor en. Det er ikke noget. Kom nu, Bubi. Jeg er klar, Ernst. Okay. Gør det her, Ernst. Hvad? Gå på de små og dyre ting, okay? Okay. Ernst, hvad er det? Jeg har allerede været rundt. Okay. Pas op, Bubi. Lad os skynde os. Så der er ikke nogen, der opdager os. Ernst, Bubi, and the rest. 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 Lad nu plads. Vi går ind der. Ernst. Ja, Der Bubi. Ja, Jeg jeg kan skal se godt her. ud. Træt af nogen. Stop. Okay, Bubi. Der er ikke nogen hjemme, Bubi. Sikker, Ernst. Ja, Okay, Ernst. Vi gør det. prøv at se de her oppas der. Kom, vi tager dem. Nå. Ej, Ernst. Det er jo nogens, det her. Og så prøv at tænke på, at de der 2, de kan svare til en kæmpe stor ny økse. Vil du gerne have en ny økse? Gerne have en ny økse, Ernst. Hvad? Gerne have en ny økse. Okay. Okay. Vi kan godt lige rundt ned i mere, så vi filmer, okay, Bubi? Og jeg har den her også i. Okay. Jeg kan ikke se noget mere, Bubi. Skal vi ikke smutte nu? Så lad os se. Så far politiet kommer, så gider jeg ikke. Nej. Tak for Bubi. Bubi, der står 2 cykler her, vi tager dem. Okay, Ernst. Øksekast! Hvad så vi to der? Fint. Ellers kan